I dag skal vi snakke om kravspecifikationer og hvorfor det er vigtigt at lave en god kravspecifikation, når man arbejder med IT-projekter. Og det er altså lige meget om det er til en hjemmeside, økonomisystem eller et nyt CRM-system. Det er vigtigt at bruge ressourcer på den gode kravspecifikation, fordi kravspecifikationen er ofte forskellen på succes og fiasko. Ved succesen er der ofte drejebogen for, at det bliver en succes, og ved fiaskoen kan faktisk redde det, og så det bliver til en succes i stedet for. En god kravspecifikation, den fortæller, hvad skal I bruge, og hvorfor skal I bruge det? Men den fortæller ikke om, hvordan løsningen skal designes. Fordi der skal altså være plads til nytænkning fra leverandørens side også, så får man ofte det bedste produkt i sidste ende. Ønsker I at høre mere om kravspecifikationer, så tag endelig fat i os hos Erhverv Randers.